Hej, mit navn det er Thomas Kvist, og i dag der vil jeg tage et kig på det her smarte digitale kamera fra Sony. De kalder det selv for Cybershot DSC QX100. Knap så nemt navn, så jeg tror bare vi kalder den QX100. Og du tænker måske straks et digitalt kamera i en tvillingeform kasse. Ej vel. Men vi lever i 2014, så skal jeg prøve at vise jer noget rigtig sjovt. Jeg pakker den op en gang. Bum bum. Og her er det. Sonys bud på et digitalt kamera i år 2014. Og ja, det ligner ikke den I kender. Det ligner faktisk sådan kun linsen til de der spejlreflekskameraer, nogen af jer sikkert har. Men det er det faktisk ikke. Det er meget mere end det, fordi det er faktisk muligt at bruge den her lille smart ting med en mobiltelefon. Og nu er det så godt nok færdigt, at jeg har her en dejlig stor en. Men de her to her, de er godt lige hinanden. De kan arbejde sammen. Det vil sige, at det her sendertelefon har et rigtig dårligt kamera. En lækker skærm, men dårlig kamera. Så tager man Sony's Xperia Z Ultra og Sony's QX100 og sætter dem sammen, så har du det bedste for begge verdener. Du har et rigtig godt kamera med Carl Zeiss optik. Samtidig så har du faktisk også en dejlig stor telefon med en kæmpe skærm, som jo faktisk kommer til at fungere som en fuld HD søger. Men lad os da tage et nærmere kig på den her smarte lille opfindelse fra Sony. Og her har vi den så helt tæt på. Og som du nok har set allerede, og måske også nogle af andre har set, så er det Carl Zeiss. Det forklarede de i starten. Og Carl Zeiss, de er fantastisk gode til at lave ting, man kan kigge godt igennem. Og derfor er det selvfølgelig rigtig smart, når de vælger så at lave linser og optikker. Og Sony er stor kunde hos Carl Zeiss på City Mint, fordi på både deres professionelle og deres lidt billigere serier SLT og DSLR-kameraer er faktisk muligt at tilkøbe de her dyre Carl Zeiss optikker, der er lavet i samarbejde med Sony og Carl Zeiss. Og Sony har valgt at udstille det her digital kamera, som i teknisk set bare er et stort objektiv med Carl Zeiss optik. Og inden jeg lige fortæller lidt mere om det, så vil jeg lige kort forklare lidt om, hvad det her er for en sag. Fordi her, der finder vi en tænd- og slukknap og en NFC-plade, og den gør det faktisk muligt at parre det her bare ved at sætte den mod din telefons NFC-plade, for på den måde at oprette forbindelse mellem telefonen og den her linse. Drejer den lidt her, så har vi en zoom-knap og en tage billeder-knap. Rigtig praktisk, hvis man lige skal tage et lille snap der. Og på bunden, der ser vi noget wifi-logo og et lille hul, du kan bruge til at sætte den her fast på en tripod eller en monopod, alt efter hvad du løster og er i humør til. Og herover der har vi så den smarte rem til omkring håndledet. Brug den nu for søren, det er ikke sjovt at tabe så mange penge her på gulvet. Og der er den her lille smarte skubbe ned knap, fordi det der sidder på bagsiden her, det er faktisk en slags mini-stativ, man kan bruge, hvis man vil tage billeder med den. Man selv kan sætte den sådan der eller... Ja, der er mange muligheder, der er mange sjove. Man kan også klikke den fast på ting. Det er rigtig, rigtig smart. Men inde bag den her, der sidder der faktisk også noget spændende. Der gemmer batteriet sig nemlig. Og her der står, hvad model det er, og alt det obligatoriske, der nu skal skrives. Men tager man lige og gør sådan her, og ved batteriet slår op, whoopty, så får vi for det første adgang til batteriet. Og batteriet, det er bare en lille sag som den her. Ikke noget voldsomt fancy og spændende der. Og her, der står faktisk den kode, du skal bruge, når du kobler den fast, eller kobler den til med Wi-Fi direct. Det er en god idé at huske den, eller lige skrive den ned og tage et billede inden, fordi du er nødt til at lukke låget, for at du får lov at tænde kameraet. Og Sony, det kunne godt være skrevet manuelt i stedet for. Ja, det kunne det altså godt. Men nok om det. Det skal så også lige bemærkes, at det faktisk er muligt at bruge hukommelseskort herind. Og de sættes i herinde under os. Og den understøtter både SDXC og Sonys eget memory stick Duo. Men lad os samle den igen her engang. Og det kan så godt gå hen og være lidt besværligt, som I nok kan se, at jeg ikke engang kan finde ud af det. Sådan der. Og nu til det mere spændende. Det er nemlig at se, hvad der sker, når man tænder for den. Man trykker på tænd. Og den tager lidt tid. Whoopty. Jamen, værsgo. Et stykke stor linse. Og hvad søren, der er godt nok også zoom på. Jamen, det er jo helt fantastisk.
Men den her koster billeder alene, hvis du har kort i, men den er jo meget sjovere at bruge sammen med en smartphone. Så derfor har jeg taget min Sony Xperia her. Og måden jeg forbinder to på, det er, at der sidder et NFC-felt der og der. Og de får lov at røre hinanden. Sådan der. Ja, det kan så godt være lidt besværligt. Til synligheden. Sådan der. Det lykkes ikke nødvendigvis i første hak. Det er nok fordi alle rammer helt rigtigt. Men når det så endelig lykkes, så begynder telefonen at tilslutte. Som nok kan ses, selvom der er lidt spejlinger på skærmen. Og det der sker nu, det er simpelthen bare for direct. Det er en direct det er en teknologi, der gør, at de to kan snakke sammen. Og se, nu fandt den jo faktisk min kære telefon her. Og det der sker lige nu, det er faktisk det, du ser lige ser her på, er faktisk det samme, som jeg render og filmer med den her. Nu skal man passe på at gøre det hurtigt, for så kan den ikke helt følge med, men jeg skal måske gøre den rigtigt, sådan der. Der kan faktisk et billede, der er vores kamera og en computerskærm. Og det rum, jeg befinder mig i. Og det er så smart, at man via sin telefon kan zoome. Og det er altså zoomlinsen, så rent fysisk bevæger sig på den her. Og det er ret smart. Ligeledes er det muligt at tage et billede på sin telefon. Man trykker bare ligesom i almindelig kamera. Man kan også vende telefonen horisontalt, fordi så er der meget mere... ja, så er det faktisk noget sjovere at tage et billede, fordi så er det ligesom en lidt større søger. Men lad os ikke tage billedet her. Nu vil vi have et billede af en kop der. Så tager vi og går helt tæt på koppen. Sådan der. Opti. Så tog jeg et billede af koppen, så overførte den automatisk billede til min telefons kamerahukommelse. Whoopty. Jeg har nu et billede af min kop på min telefon. Og som det måske ses, så har kameraet, det her lille kamera en frygtelig god dybdeforståelse. Og det skyldes selvfølgelig den dejlige store sensor. Det gør, at man faktisk kan tage rigtig, rigtig lækre billeder, hvor baggrunden er slået og forgrunden er skarp. Og ja, det er ikke noget, en normal telefon nogensinde kommer i nærheden af at kunne. Og ja, det er jo grundlæggende set det, Sonys lille vidunder her kan. Man kan selvfølgelig også bare bruge knappen her selv på kameraet i sig selv til at tage et billede. Som telefonen så selvfølgelig også bliver, der selvfølgelig også bliver gemt på telefonen samtidig med. Og jeg må indrømme, det er smart. Det vejer ikke ret meget. Det virker robust. Og så tager det helt fantastiske billeder. Hvis I prøver at vende hen mod, mod det vindue, der er derovre. Der er modlys, men det er den ligeglad med. Bare var den stille nok. Bum. Et flot billede i modlys af et vindue. Og mulighederne med sådan en lille en her, den er altså rigtig, rigtig gode. Og billedkvaliteten, den er rimelig mange klasser bedre end de almindelige kompaktkameraer, der er derude. Kvaliteten minder nok, det finder på et Sony Nex 3 eller Nex 5. Og det var ret rart. Selvfølgelig er der ikke lige de samme muligheder, fordi det trods alt kun er et objektiv med nogle knapper på. Det vil sige et objektiv med kamera, og ikke kamera med objektiv. Ja, hvem havde troet, det skulle ske? Jamen, det var sådan, hvad jeg havde til jer i dag. Men ja. Smart, det er den altså. Og jeg må sige, Sony forstår virkelig det der med at være innovativ, fordi den her lille sag her, den er jo genial. Rundt om håndledet, man er på ferie. Bum, bum, bum. Det er bare at tage billeder. Og den virker også med Snapchat på telefonen, hvis man lige vil tage billeder og sende over der. Den virker også med Instagram, med Facebook. Ja, der er rigtig, rigtig mange lækre muligheder i den her lille sag her. Så ja, jeg kan klart anbefale den, og jeg vil virkelig sige, at Sony de har godt nok gjort det igen. Og især muligheden med NFC er fantastisk. Det er ikke noget, der ses på så mange enheder endnu, men jeg er sikker på, at det nok skal komme. Så tusind tak, fordi I så med, og på snart gensyn. Et stykke video færdigt, det bliver Sony glad.